den psykedeliske renaissance set fra et bevidsthedssynspunkt. Eksperientiel intensitet versus højdepunktsoplevelser. Goddag, mit navn er André, og jeg er psykoterapeut MPF og underviser i spirituelle anliggender. Den her YouTube-kanal den opererer ud for hovedindsigten om, at udseende ikke er det samme som essens. Når vi får lavet en skillelinje imellem alt det, der tilhører udseendet, det vil sige det fysiske, følelser, tanker og sågar selve personligheden, og får disidentificeret os fra alt dette, så bliver det muligt at flytte sin kerneidentifikation fra udseendet og over til essens. Fra det objektive til det subjektive. I dag følger vi op på de to sidste videoer, vi har lavet, som handler om issues eller problemstillinger, som man møder på sin sadhana, sin livsrejse. Og i dag der går vi skridtet videre, fordi sidste uge der kiggede vi på afhængighed, og i dag der går vi skridtet videre. Og i ly af nyere tids forskning kigger på renæssancen af psykedeliske rusmidler. Om den her renæssance og de her psykedeliske rusmidler, de hjælper os på vejen til at komme fra udseende til essens. Jeg skriver fra konteksten som en person, der har prøvet at tage forskellige typer af psykedeliske og empatogeniske rusmidler. Jeg har altså førstehåndserfaring med dem, og har haft et væld af forskellige oplevelser. Jeg tager dem ikke mere, og kommer aldrig til at tage dem igen. Så med det sagt, lad os komme ind i dagens tema. 1. Psykedelisk undertrykkelse og genopblomstring. Det, som vi i hverdagsbruget kalder psykedeliske rusmidler eller substanser eller stoffer, består af en lang række af forskelligt organisk materiale og kunstige kemikalier. Så lad os lige prøve at starte med at danne os et overblik over, hvad vi egentlig peger på, når vi bruger ordet psykedeliske rusmidler. Jo, overordnet set, så har vi tre klasser af psykedeliske rusmidler. Vi har triptaminerne, phenethylaminerne og ergolines. I triptaminerne der finder vi psykedeliske rusmidler som for eksempel psilocybinsvampe og DMT. Og i phenethylaminerne der finder vi sådan noget som mescalinindholdig kaktus og hele den her 2C-familie, som for eksempel er 2CB, 2CE og så videre. I ergolines der finder vi LSD og dens tæt beslægtede fætter LSA, som for eksempel fundet i Hawaii Baby Woodrose frøene. Udover de her klassiske psykedeliske rusmidler, så er der kommet et væld af afarter af de her klassiske psykedelika. Fordi at molekylærkemikerne, de bliver ved med at kigge på kemien i det. Og ligesom hvis de tweaker nogle af molekylerne, så kan de skabe et nyt substans inden for alle kategorierne. Så en nyt substans, men inden for den samme familie, som en af de her tre overordnede klasser. Og hvis du vil interesseret i at læse mere om det, så kan jeg anbefale Anne og Alexander Sjolgins to bøger, P-Carl og T-Carl, og kig ned under videoen for mere information. Udover de her tre klassiske klasser af psykedeliske rusmidler, så eksisterer der også en fjerde klasse, som vi kan kalde empatogener. Og det er for eksempel sådan noget som MDMA, og det som i gamle dage blev kaldt ecstasy. Men det har i øvrigt ikke noget med ekstase at gøre. Og MDA. Og de er ikke klassiske psykedeliske rusmidler. De opererer mere på hjertet, at åbne hjerteenergien end på at åbne alle energicentrene. Så empatogenerne, de forstærker hjerteenergi og kan fx være med til at gøre kommunikation i intime relationer nemmere. Stort set alle de her rusmidler, som jeg lige har nævnt, er ulovlige ved dansk lovgivning.
og det er derfor ikke uden risici at beskæftige sig med dem. Så alene på den baggrund, så kan jeg ikke anbefale nogen at tage hverken triptaminer, fenethylaminer, ergolines eller impatogener. Indtagelse af psykedeliske rusmidler har i historisk forstand været udpræget i præpersonlige stammesamfund. Jeg vil gå lidt mere i dybden med, hvad jeg mener med præpersonlige stammesamfund i min senere video, der hedder Min obligatorisk spiraldynamik, Spiral Dynamics video, som kommer efter sommerferien. I de her præpersonlige stammesamfund, der var viden omkring sikker forvaring og håndtering af disse kraftfulde psykedeliske rusmidler har været uddelegeret til shamanen i stammen, som igennem en lærer-elev-overlevering har initieret nye studenter ind i den shamanistiske verden og sikret know-how igennem generationerne. Shamanismen tilhører de præpersonlige instinktive kulturer, men har været forsøgt genoplivet i en neo-shamanistisk udgave af postmoderne mennesker og i New Age-kulturen. Den her kanal er ikke en neo-shamanistisk eller New Age-kanal, fordi vi skal ikke tilbage til det instinktive domæne. Se også min næste video omkring Pas på med at se barndommen med rosenrøde briller, som kommer om en uges tid for mere uddybning af det. Neo-shamanistiske New Age-trosystemer afviser udseendet civilisation sådan som den rent faktisk har udviklet sig. I stedet foretrækker de at søge ind i en instinktiv og lavere astralverden, hvor man altid er fri til at agere på alle impulser. Fri sex, frie stoffer og alt det der. Den amerikanske forfatter Terence McKenna var en af de mest kendte proponenter for denne New Age-filosofi. Og hele hans bog Food of the Gods er bygget op som et stort syndefald for den præpersonlige instinktiv tilstand, som i hans bog bliver sammenlignet med paradis til den moderne objektive udseendes verdenshelvede. Og vi kommer tilbage til Terence McKenna senere i den her video. Men der er ikke nogen frihed i begær. Reel frihed begynder, når man giver slip på identifikationen med sit udseende og starter rejsen ind i essens. Vi rejser dermed fra det ubevidste instinktive til det semibevidste udseende og ind i den bevidste essens. Så der ligger en reel træning i at kunne se forskel på, om det pågående spirituelle objekt, f.eks. en bog, en film, en person eller en undervisning, som man står overfor, egentlig hører hjemme i det instinktive domæne, det objektive domæne, eller det subjektive, essentielle domæne. Og det kan faktisk være rigtig svært at skelne imellem, fordi udseende er ikke det samme som essens. Så med andre ord, hvor man i første omgang er draget af det spirituelle, fordi man ønsker at transcendere sit udseende, og man længes efter at komme hjem, så kan det hurtigt blive til et større fald i bevidstheden ned til det instinktive domæne i stedet for. Den her YouTube-kanal er blandt andet skabt til at hjælpe med at undgå nogle af disse postmoderne spirituelle faldgrupper. Fremad, ikke tilbage. Med opdagelsen og manufakturering af billig LSD blev kraftfulde psykedeliske stoffer fra 1960'erne og frem lige pludselig tilgængelige for den brede befolkning. Vel at mærke uden nogen former for overlevering, initiering eller regulering med dens brug. Samtidig, fordi der er mange penge i stofmarkedet, var der heller ikke nogen kontrol med produktionen af rusmidler, og mange dårlige alternativer blev solgt under dække af at være ren LSD. What could possibly go wrong? Med opblomstring af ungdomskultur og de hedonistiske instinktive kraft, stod vestlige samfund over for en reel fare for intern kollaps fra det objektive domæne til det instinktive domæne. Med viden omkring de samfundsmæssige effekter af statslig kollaps og efterfølgende mulighed for borgerkrig, responderede regeringerne ved systematisk at begynde at forbyde disse rusmidler,
for at bremse dets spredelse. Dermed gik de psykedeliske substanser under jorden i flere årtier, og samfundet genindsatte sig selv efter de lidt for vilde 60'ere. Og samfundet genindsatte sig selv efter udseendets objektive love og regler. By the way, jeg vil vende tilbage til, hvorfor udseendet er objektivt i en senere video. De sidste 20 år har psykedeliske substanser inden for forsknings- og terapiverdenen fået en genopblomstring. Langsomt er der begyndt at komme flere og flere studier af psykedeliske stoffers indflydelse på hjerneaktivitet og dets lige. Foreningen MAPS er i USA ved at få gennemført en legalisering af MDMA til brug i det, de kalder psykedelisk assisteret terapi. Med den psykedeliske historie på plads, så vil vi nu i sektion 2 af den her video kigge på, hvad der sker subjektivt, når man tager et psykedelisk rusmiddel, fordi eksperientiel intensitet ikke er det samme som højdepunktsoplevelser. 2. Eksperientiel intensitet versus højdepunktsoplevelser. Så hvad sker der rent faktisk, når man indtager et psykedelisk rusmiddel? Alle de psykedeliske rusmidler forøger intensiteten af ens subjektive oplevelse. Det vil f.eks. sige, at verden lige pludselig ser mere intens ud. Farverne kan springe frem, og musik kan opleves mere intens og ligesom tredimensionelt. Der kan komme visuals ind, som f.eks. fraktaler, der snor rundt på væggen og dets lige. Ens egen selvfornemmelse kan ændre sig. Den kan lige pludselig blive meget porøs. Det kan føles ligesom om, man smelter ind i sine omgivelser. Ved peaket af oplevelsen, der kan man få ud af kroppen oplevelser og besøge astralverdener, lige fra de laveste til de højeste. Og hvis man besøger de laveste, så er det det, man kalder et bad trip. Med andre ord, psykedeliske substanser øger ens evne til at opleve verden og ens selv. Den øger intensiteten af oplevelsen af verden, som normalt er dækket til af udseendets ubevidste karmiske mønstre. Psykedeliske substanser giver kun meget, meget sjældent højdepunktsoplevelser, det som man på Shulgin-skalaen kalder plus 5. Så psykedeliske substanser øger intensiteten af ens oplevelse, men den hjælper ikke en over i et andet paradigme. Den hjælper ikke en over i en større kontekst. Vi ser mange mennesker opleve kraftfulde, eksperientielle intensitetsoplevelser, og så komme tilbage og erklære, at nu er de oplyste og alt muligt andet sjov. Det kan være, at de tager noget spirituelt tøj på. Det kan være, at de omgiver sig med spirituel ikonografi og taler med en blød og luftig stemme, der siger de alle ord. Men udseende er ikke det samme som essens. Der er ikke nogen genvej til essens. Det er ikke muligt at bygge vedvarende forandring oven på kraftfulde oplevelser. Forskellen på en kraftfuld psykedelisk oplevelse og en højdepunktsoplevelse er, at i en kraftfuld oplevelse, der oplever man sit paradigme i sin yderste energiinstans, hvorimod man i en højdepunktsoplevelse bryder midlertidigt igennem sit paradigme ind i en større kontekst. Lad os prøve at undersøge denne skillelinje nærmere ved at undersøge et case-studie, som jeg har lavet omkring filmserien Avatar. Case-studie. Avatar 1 og Avatar 2 The Way of Water. To af de mest indtjenende film i historien er Avatar fra 2009 og dens opfølger Avatar The Way of Water fra 2022. I den første Avatar-film, der møder vi den livstrætte marinesoldat Jack Sully en gang i fremtiden. Han bliver sendt på en mission til en fremmed planet, Pandora, med dens eget økosystem og oprindelige befolkningsgruppe. For at han kan fordybe og integrere sig på planeten,
så får han groet en avatar, en blålig oprindelig befolknings kæmpeskikkelse, som hans bevidsthed kan associere sig med, og som kan overleve på den fjerne planet. Hans mission er at undersøge planeten og dens befolkning, for at de senere kan blive koloniseret og effektivt nedkæmpet af menneskeheden. Selvom Jack Sullys mission ikke har integritet, det han siger er ikke det samme som det han gør, så bliver han alligevel nødt til at forholde sig neutralt til planeten og dens beboere. Jack Sully agerer samtidig som stedfortræder for os ude i publikum, og vi bliver dermed igennem Jack Sullys neutrale undersøgelse ført med ind i denne fantastiske og fremmede verden. Jo dybere han kommer ind i den nye verden, jo mere begynder der at vokse en villighed i ham til at blive en fast del af planeten og dens indbyggere. Han ender da også op med at give slip på sin oprindelige mission og blive en del af den her Na'vi-stamme, som er de her avatars, der bor inde i skovene. Ja, der ligger der en postmoderne fortælling omkring syndefaldet fra det instinktive domæne som værende bedre end det objektive domæne under filmen. Men filmen er alligevel set fra Jack Sullys perspektiv og falder derfor helt ned i den samme fælde, som Terrence McKenna gjorde. Så den første Avatar-film ligger altså i sin essens mellem neutralitet og villighed til at engagere sig i livet. Hvis man i sit eget liv ikke er nået til neutralitet og villighed, så kan man ved at se den første Avatar-film få sig en højdepunktsoplevelse. Ved ligesom at smelte sammen med Jack Sullys rejse, så kan man midlertidigt transcendere sit eget paradigme og ligesom selv tage på opdagelse på Pandora. Samtidig er filmen fyldt op med flot musik, animation, der overbevisende skaber en ny verden for publikum. Det vil derfor sige, at man udover at få en højdepunktsoplevelse og komme ind i en anden kontekst, så får man også højdepunktsoplevelsen med en stærk eksperientiel intensitet, som kun Hollywood kan levere. Så nu går vi videre til dens opfølger fra 2022, filmen Avatar 2 The Way of Water. I Avatar 2 her møder vi igen Jack Sully, og nu er der gået nogle årtier, hvor han permanent er flyttet over i sin avatar-krop og har stiftet en ny familie, Na'vi-familie på Pandora. Da menneskeheden igen forsøger at kolonisere planeten, bliver det nu til en turf war, eller en territoriel krig, hvor det handler om kampen imellem Jack Sully og hans stamme på den ene side, og så menneskeheden på den anden side, der kæmper om kontrol over planeten for udvindelse af dens ressourcer og råstoffer. Jo vist, der er også elementer af mod til at beskytte dem, man holder af. Men filmen hviler i stolthedsparadigmen og turf war-mentaliteten. Avatar 2 The Way of Water er om end mere eksperientiel intens, end Avatar 1 var. Hollywood har forfinet sine virkemidler i de 13 år imellem de to Avatar-film. Og der er dermed mere smæk på skillingen end i den første film, men altså i en mere snæver kontekst. De mennesker, der fik en højdepunktsoplevelse af Avatar 1, vil ikke på samme måde opleve at komme ud af deres hverdagsparadigme, i det konteksten for den kraftfulde oplevelse er blevet reduceret. Al god kunst har som udgangspunkt en intention om at løfte publikum midlertidigt op i en større kontekst. Avatar-filmserien er derfor faldet i en større og bedre fælde for efterfølgere. Avatar 2 The Way of Water tilbyder en større eksperientiel oplevelse end Avatar 1, men har samtidig mistet sin evne til at give sit gennemsnitlige publikum en højdepunktsoplevelse. På samme måde tilbyder psykedeliske substanser mere og mere intense eksperientielle oplevelser ved større og større doser, men uden at løfte brugeren ud af sit paradigme, ud af den kontekst, de hviler i hverdagen.
For sidste gang i dagens video, så går vi tilbage til Terence McKenna. Og en af hans hovedpointer var, at før han prøvede det kraftfulde psykedeliske stof DMT for første gang, så troede han, at oplevelsen ville give ham en følelse af at smelte sammen med det guddommelige. Men da han endelig prøvede det, så åbenbarede sig i stedet for en lavere astralverden af, citat, selvtransformerende maskinelver. Han var altså blevet skudt ind i den nærmeste astralverden i hans eksisterende paradigme, i stedet for at blive løftet op i en større kontekst. Psykedeliske substanser er mere ligesom Avatar 2, The Way of Water, end de er ligesom Avatar 1. Psykedeliske substanser er et kritisk sted, man kan blive afsporet i sin sadhana, netop fordi de tilbyder så kraftfulde oplevelser. Det er der noget fascinerende og hypnotiserende ved. Men udseende er ikke det samme som essens. 3. Vi er ikke vores oplevelser. Vi er ikke vores oplevelser. Ligegyldigt hvor kraftfulde psykedeliske oplevelser vi måtte have, så hjælper det os ikke videre i vores sadhana. Mange mennesker tager psykedeliske substanser med håbet om at få mystiske højdepunktsoplevelser. Fra det ubetingede kærlighedsstatus så kommer de mystiske oplevelser, og feltet af det mirakuløse, skyllende som en lind strøm i tide og utide. Jeg står og vasker op en januar eftermiddag. Der strømmer lys ind i køkkenet, og så lige pludselig er der en tilstedeværelse i rummet. Tilstedeværelsen er en blanding af faderens stille bevidsthed og morens kraft, lys og ananda. Jeg er ikke identificeret med oplevelsen, så jeg lader den komme og passere igennem mig med taknemmelighed. Og så kommer der en ny oplevelse i morgen eller i overmorgen igen. I det non-lineære ubetingede kærlighedsfelt bliver det mirakuløse hverdag. Hvis man har haft et mirakel i sit liv, f.eks. fødslen af sit barn, så man altid med taknemmelighed bærer det med sig resten af sit liv. Hvis man har 2-3 mirakler om ugen, så er vi i en anden kontekst, så er det hverdag. Kraftfulde oplevelser kan opleve, inspirere og løfte os, og er en vigtig del af bevidstheden. Men vi skal altid huske os selv på, om vi egentlig er i gang med at fortabe os i oplevelsen, eller om vi i stedet bruger den som springbræt for at rykke videre i vores sadhana, for udseende til essens. Bliver jagten efter den næste oplevelse til en blokering af vores rejse igennem universet. Så hvor det ved psykedeliske substanser var, at verden lige pludselig så mere intens ud, farverne kan springe frem, og musik kan opleves mere intens og tredimensionelt, så skinner verden i stedet med friskheden af skabelsen og bevidsthedens lys, hele tiden i essens. Så hvor det ved psykedeliske substanser var, at der kunne komme visuals ind, f.eks. fraktaler, der snor rundt på væggen, og dets lige, så oplever vi i stedet klarhed, ligesom bjergluft på en frostklar morgen. I stedet for at blive oversvømmet med visuals, så fokuserer vi ind på det sublime og essentielle i alt og alle i essens. Så hvor det ved psykedeliske substanser var, at en selvfornemmelse kunne ændre sig, den kunne blive mere porøs, ligesom man smelter ind i sine omgivelser, så bliver vi i stedet til stillebøn, et med alt i essens. Så hvor det ved psykedeliske substanser var, at peaked oplevelsen, kan man få ud af kroppen oplevelser og besøge astralverdener, så kan vi med kronen åbne tage alle perspektiver, både inde i kroppen og uden for kroppen, i feltet af bevidsthed i essens. I stedet for at besøge kærlighedsforladte astralverdener, så hviler vi i de sande himmelverdener i enhedsbevidstheden i essens. Vi arbejder os igennem det pågældende paradigme, vi befinder os i, og så går vi videre til det næste paradigme, når lokale betingelser er favorable. Vi kan kun lige ane det næste paradigme, og kan slet ikke se mere end et paradigme frem. Det vil sige, at ydmyghed overfor, at universet er meget større, end vi nogensinde kan forestille os, er en rigtig god kvalitet at have med at arbejde på og tage med sig i rygsækken
videre. Det er mange år siden, jeg sidst har haft psykedeliske oplevelser. Når jeg kigger tilbage på den tid, så var det længsten efter at komme fra udseende til essens, der styrede showet bag ved kulissen. Fra det ubetingede kærlighedsstadie er sjælen på den anden side af frelsen. Alt derfra er bare bonus af livet. Udseende er ikke det samme som essens. Gå udenom den psykedeliske renaissance og arbejde i stedet på at komme fra udseende til essens. Du kommer ikke til at misse noget essentielt i livet alligevel. Vi er alle børn af det guddommelige, og universet er vores legeplads. Og i næste uge, der færdiggør vi vores issues på vores sadhana. Vi kigger på barndommen, og vi kigger på, hvordan nostalgien og længslen efter de ansvarsløse, ubevidste, barnlige bevidsthedsstadier hurtigt kan blive til endnu en sten i skoen af at gå fra udseende til essens. Tak for i dag.